Svendborg. Vi sad og spiste morgens aften hjemme med familien. Altså med en af jeres familie, eller hver for sig? Hver for sig. Okay. Det er dejligt. Ja. Og familien skød hygge og brunkartofler og hele pivetøjet. Nu god stil. God and. Og I kan få tid til at slappe lidt af nu, eller hvordan? I har spillet over, jeg ved ikke hvad, over hele sommeren og så videre. Ja, vi har været meget rundt og spille på forskellige, alle mulige forskellige ting. Nogle festivaler, altså mindre promotion-agtige ting her i sommer. Så en masse diskoteker, Aarhus Tukket og jamen, rundt omkring alle mulige steder. Går der hen og bliver for meget, eller er det lige fedt hver gang? Jeg vil sige, vi har været i gang med at få lavet pladen færdig og indspillet færdig samtidig med, at vi har været ude, så der har været lidt tidspunkt der, imens vi har været rundt, at det har været lidt lige på kanten, ikke? Men det skal jo til, og det er også pisse fedt, altså. Det er sjovt. Det er fedt at være så meget ude også. Vi mødte jo på Roskilde i hvert fald, der kunne man huske, der var de store smil fremme. Ja, det var der, det startede. Men hvor får I så den bedste respons, kan man sige? Det er meget blandet steder, I har været. Det er sjovt, fordi det er sådan meget forskelligt, hvordan folk viser, om de er nede med det eller ej. Altså, nogle gange, når man er ude og spille for nogle folk, som måske ikke er så nødvendigvis så inkarneret i hele hiphop-miljøet osv., så kan man opleve, at man står og spiller et sted, hvor hele diskoteket står og hopper og sådan noget. Og det ser man måske ikke så meget til hiphop, hvor folk er lidt mere afslappet i forhold til at vise sin begejstring. Det er vi nok også selv. Så det er faktisk sjovt, og det er fedt at spille alle mulige steder og opleve alle mulige forskellige publikummer. Men der er ikke sådan en, hvad siger du? Ja. Jeg siger præcis sådan der. Men der er ikke et sted, ligesom favoritiserer, hvis man kan sige sådan? Det synes jeg ikke. Det har været fedt at være ude og spille for en masse folk, og bare få lov til at vise dem, hvad vi vil og hvad vi kan. Så. Men I kan jo en hel masse, jamen jeg undrer mig lidt over, hvorfor tror I, at I rammer så bredt? Altså det er både Crazy Daisy-folk, men der er også mange andre, der lytter til dem. Den har du. Har du ikke det? Den plejer du. Det ved jeg ikke. Det er svært. Vi prøver bare at gøre det, vi godt kan lide. Altså prøve at vise vores glæde ved musikken og rappen, og prøve at tage det stille og roligt ned på jorden. Vi lige glemte i øjnene en gang med. Ja. Ikke sådan tage selv alt for fucking højtidligt, men heller ikke sige, man er mindre værd end det, man er. Altså. Så det ved jeg ikke, om det er noget med det at gøre. Men vi gør vores ting, og så er det fedt, at der er folk, der er nede med det. Og pladen er på gaden. Yay! Yeah. Og det glæder vi os til at lytte. Er I også klar til at spænde lidt på? Drenge, vi snakker mere lige om lidt, fordi der er det nemlig jer seere derude, der har stillet spørgsmål til drengene, og det kommer lige om lidt, nemlig lige efter en premiere fra No Doubt. Fra No Doubt. Drenge! Men der er så også en plade på vej, så dem vi har valgt ud jo. Til jer nu. Vi kan lige skal starte med det. Hvad har været det fedeste ved at lave pladen? Det fedeste ved at lave pladen? Det er et godt spørgsmål. Det har været fedt det hele næsten. Indspillet har været en rigtig fed ting. At være færdig med at skrive tekster, det har været en fed ting. Er det fedt at bare prøve at lave noget fra start til slut? Og så bare lave det, man har lyst til at lave, altså. Jeg er sgu blevet rigtig glad for pladen, og synes, at den rummer mange ting, som vi sådan er tæt på det, som vi har tænkt, vi ville lægge på en plade. Så det er sgu super. Jo, det næste. Hvad er jeres største idoler og inspiration, kan man også sige? Det er en, der hedder Lolle. Puh, Lolle. Lolle Tøsen. Lolle. Jeg ved sgu ikke, jeg har stor glæde af at lytte til Redman. En svedig rapper, synes jeg, henter meget inspiration fra ham. Busta Rhymes. Busta Rhymes. Flow Master. Timberland og... Visse fyrer godt op, synes jeg, nogle nye spændende ting også, og være med til at trække det hele lortet lidt i nye retninger også nogle gange. Er der nogle danskere, I kunne måske have? Så der er selvfølgelig dem, som mange nævner, men det synes jeg også, der er en god grund til, altså Malte Coyen og Den Gale Pose. Og folk som Clemens også gjort en stor ting for dansk hiphop før tid, synes jeg. Så der har været mange, sådan, både herhjemme og i udlandet, som et eller andet sted også, vi har haft glæde af. Ja. Også andet end hiphop, bare sådan forskellige genre musik er også god inspiration. Ja, yeah, cool. Og så er der et, som jeg synes er nok er meget sjovt. Hvordan fanden kan man have en hardcore stil, når man knæpper? Det spurgte du måske om første gang, ja, jeg spurgte, om du havde en, og der svarede du iskoldt, yes, det har jeg. Det er jo noget med, det er hårdt og hurtigt, altså. Hårdt og hurtigt? Det er noget med nogle smækbage i, tror jeg nok. Nej! Hold da kæft! Det er noget med at get your freak on og talk dirty og... Du begynder at sidde sådan her på stolen med. Jeg kan slet ikke sidde stille, når man snakker det. Kæft, mand. Nu kører bussen her med jer. Nå, sidste spørgsmål ryger ud. Hvis I to skulle battle med hinanden, hvem tror I ville vinde?
Det kommer an på, hvor stiv du er, hvor stiv jeg er. Ja, det plejer nok at være sådan der uge, før han lige tager en sejr der, når vi står derhjemme og øver, men... Det plejer at være sådan, Jeppe, jeg starter måske ud, og så kommer Jeppe sådan en rigtig god første runde, hvor jeg faktisk lige får et knockout. Og så... Du næste, har du ikke? Ja, så... Og så kommer vi så op og slås rigtig bagefter. Okay. Det er lækkert. Men nu snakker vi om battle, og vi har også battlet to duoer, hvis man kan sige det sådan. Vi har noget Britney og Madonna på den ene side, Pharrell og Snoop på den anden side. Hvem har vundet? Kom ind. Britney og Madonna har vundet, men der var ikke så mange. Var der nogen? Ah, der var nogen hellere ville se Snoop. Kan I godt lide Britney? Bedre lige Madonna. Okay. Vi er klar med Ufo og Jeppe lige om lidt. Er I det? Yes, det er vi. Men her er battlevinder Britney and Madonna. Så sidder der skyld ud. Vi tager vores DJ Turk med Soulja med fra Land & Life. Land & Life med Soulja. Soulja. Aha, aha, come on, det er Ufo Jeppe Bounce. Ufo Jeppe, come on, det er Ufo Jeppe Bounce. Det er sådan, det skal se ud her. Live and boogie boogie. Aldrig været der før. Aha, tjek det ud. U til F, yo. Lyset falder, luderne nede på gaden og frys de baller, min tøs hun kalder, men jeg gider ikke svare, fuck om hun så bitcher, jeg har vigtige pligter. Natten er rum, hatten er tom, fyldt med ting, som begynder at mærke verden er rundt, og bare prøv at være til glæde til skam, bare prøv at være din tryk til hende og til ham. Er du vanvittig, yeah. Det sker fandest tit i denne tid, at det glemmer alt, der er konstant flittig, og de kruser og kruser for min indsats, sprog vinder hver nat, yderligere indpas. I perioder havde jeg svært ved at skrive nok, fra min skriveblok. Mig og mine ramser hænger ud i højfart og ingen grænser. Prøver på at finde grænser. Går for at få en bit af dig. Så hun har du en lys i den gale side af vejen. Jeg vil selv udlære det taler. Det ser stort på Indostens færdselsregler. Og på min blok kun oplyst af målens skær. Kan jeg se at rimene ikke er tænkt sig at skåne jer. Slående er at du ved det kvik. Uden at eje det der ligner selvkritik. Så vink for vælg det klik. For de ting du sagde. Øv til en linje skrevet da du var skudt af. Og du når kun lige at redde mig, du har så ondt i. For lært at hjælpe UFO at være sat. Det er hver dag, det er hver nat. Det er grundigt, når du udtrykker os rundt i. Og du når kun lige at redde mig, du har så ondt i. For lært at hjælpe UFO at være sat. Det er hver dag, det er hver nat. Dagen kommer bravende, lyset rammer mig. Jeg vågner med et sæt og sætter mig op og skammer mig. Har haft et dæk, så lækkert syn med hjem fra byen. Tænker på gryn på en tøs, der stjæler dyn. Damn, jeg fryser på grund af den tøser. Jeg kan ikke glemme de gyser. Jeg brugte på et enkelt frugt, det kysser. Jeg kan mærke hovedpine dunker i rytmer. Slapper den ass, det er min måde at sige, hun skal flytte sig. Så flyt dig. Jeg sætter mig lidt og tænker over, hvordan er det ledes. Hvordan skal det leveres, hvordan er det fedest. Og selvom pigen hun er lækker gajoler, har jeg ikke tid til det pis, når jeg flexer trioler. Det hjælper dæmmer, der holder takten tænder ind de fleste. Bruger en enkelt linje på at bevise det. Så spis det, ad det rødt, du ved det, det godt. Vi næsten går så vidt at sige, jeg svedig som boss. Det bliver bestemt, det er ikke en dårlig dag. Har ligget og tænkt i forskellige flows hele formiddag. Men jo, det er spændende at bruge sin stemme til at forme de rytmer, uden at vide, hvad det vil ende med. Ingen tvivl om det svinger, når jeg gør mine ting og finder de fedeste linjer frem og binder dem sammen. Ligger de lange breaks, som gør, du tjekker det mere end et par gange, før du lægger det væk. Ja. Jo, vi er grundige, når vi udtrykker os mundtlig. Og du må kun lige at redde, når du har så ondt i. For lær det, hjælp og ufo at være sat. Det er hver dag, det er hver nat. Vi er grundige, når vi udtrykker os mundtlig. Og du må kun lige at redde, når du har så ondt i. For lær det, hjælp og ufo at være sat. Det er hver dag, det er hver nat. Keep up for DJ Turk med Soulja. Kan I lide det derude? Vi er fandme godt. Ej, det er sådan, det skal lyde her på Boogie TV. Aldrig været her før. Ej, fuck det. Lad os sætte den videre. Yeah. Vi er grundige. Hvad siger du til det? Come on. Jeg siger mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Jeg sagde mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Jeg sagde mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Jeg sagde mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Ayo, mine stærke sider.
stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. At jo, mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. At jo, det er mine stærke sider, dine svage sider. Dine svage sider, mine stærke sider, så fuck det. Hvad siger I til det? Tak skal I have. Hej, grundig. Det er det grundige. Næste nummer, mine damer og herrer, hedder Lever for det der hiphop. Lad os tage den. Lad os tage den. Lad os tage den. Aha. I kan godt stå og bevæge jer lidt derude, hvis I har lyst. Hvis I kan føle det. Og hænderne op i luften. Op med hænderne. Come on. Yeah. Yeah. Fra side til side. Lever for det der hiphop. Aha. Ja. Yeah. Come on. Jo, vi skriver for det der hiphop. Yeah. Sådan der. Fucking river i det der hiphop. Yeah. Yeah. Ha. Come on. Ja, velkommen bord, jo, nu letter vi. Svæver frit som mors bog, vi sætter fri. Så gætter I det ufor hjem, spag den styrer pind. Lad ikke skyer tvinge nogen af os til at styre blind. Det siges ud i byen, at vi fartglade. Højt tempo, når vi indtager din arkade. Tryllebind og sølle kvinder i karbad. Det er bare facaden, når du lader som om du har had. Sætter ind i det, har brændt for det siden jeg var lille bitte. Uden at vide om det ville hitte. Var ikke sikker på om jeg var vild til det. Kun på at jeg ikke kunne lade være med at spille skidtet. Så det er en æresag. Kom for at sætte min særpræg. For at fyre den her af hver dag. Lige siden min lærer sagde skam dig. Har jeg haft fuld tank. Ingen vej tilbage til hangaren. Så fat det pis. Du kan lige så godt give den op. Jo, vi lever for det der hip hop. Fat det pis. Du kan lige så godt give den op. Jo, vi skriver for det der hip hop. Så fat det pis. Du kan lige så godt give den op. Fucking river i det der hip hop. Så fat det pis, du kan lige så godt give den op, yo. Check den op, yo. Jo, jeg er fart på 220 i timen. Tænker tanker, der sætter gang i rimflyvemaskinen. Så vi kan have os højt til skyerne, yeah. Men det er det, jeg tænkte, støj til ørerne, no. Det er ikke det velkendte røg til rygerne. Det er ufor hjem, og nu tjekker homies, holder det kørende. Har altid ventet på den dag, hvor vi kunne tage afsted. Og jo, hvis fladet går ned, så kan vi tage det med. Overhold alt døfter om at underholde og sprede glæde. Og munder blandt ud til folket, mens jeg stadig er nede. Og jo, jeg svæver, jeg ved Gud er skabt for del ud af rap, der aldrig nogensinde er ud af takt. Det er nu, vi sætter gang i den, og ørefarten på rappen var ved at gå fra den, før vi trykkede på startknappen. Nu tror jeg, vi kan klare den, det er ufo jævr, jo, der sætter målet, der målet rykker tættere og tættere på billetter nu. Fat det pis, du kan lige så godt give den op. Lever for det der hip hop. Fat det pis, du kan lige så godt give den op. Jo, vi skriver op på det der hip hop. Fat det pis, du kan lige så godt give den op. Fucking river i det der hip hop. Fat det pis, du kan lige så godt give den op. Turkmen soldier. Give den op. Så godt give den op. Jo, vi lever for det der hip hop. Så fat det pis, jo, du kan lige så godt give den op. Jo, vi skriver for det der hip hop. Så fat det pis, jo, du kan lige så godt give den op. Fucking river i det der hip hop. Så fat det pis, jo, du kan lige så godt give den op. Jebber, jebber, hvem er du? Jo, jeg er den fanden i folkske forstand. Bliver dolket med et sprog, som kun fanden kan tolke. Altså sygt er det vel ikke? Nej, men i hvert fald river jeg hver bag taget af din koncertsal. Så homie, hvem er du? Jeg er ham, der går for at lægge den strategi. Det er nu trætte lige evigt og altid skrivende. Rivende sider ud af min rimbog for at gøre dem levende. At jo, og selvom der er forskel på os to, ved jeg, vi når til enighed om at spille hårdt spil. Vi når til enighed om, vi kom for at chill. Vi når til enighed om, vi aldrig står stille. Flyver højt og tjekker de gode udsigter. Så selv Gud nikker til det skudsikre shit, vi udvikler. Vi vælger globussen en dag. Og lort starter her i 2003. Så fat det pisse, du kan lige så godt.
gjort fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Men vi skriver for det der hip hop. At det er så fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Fucking river i det der hip hop. Så fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Come on, ja. Lad os se nogen her. Fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Fra side til side, mine damer og herrer. Fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Sådan er også det nu, baby. Fattig pisse. Du kan lige så godt give den op. Hvad siger I til det? Yeah, yeah, yeah! Er I stadig klar? Er I stadig klar? Yeah! Så lad os gå videre, man. Sætter vi tempoet lidt i vejret? Ja, yeah, man. Klubbing, klubbing, yeah, klubbing! Man. Come on. Oh, yo. Shit. Oh, shit. Oh shit. Og med Indiana Holmes. Oh my god, jeg skal der være plads til. Jeg holder koncert for at du kan smække din ass i. Sæt dig ned og fortæl om din fantasi. Mener du det? Åh, oh, damn, du nasty. Så lad os skide de der homies i stedet sidde. Så dig og mig og veninden kan tage afsted, og det kan gå ned. Jeg ved hvad det er, du tænder dig for tiden. Det er når hjem og tager din g-streng af og vender dig på siden. Kender dig på fordelen, du er fandme klar. Hør, hvad skal din veninde med den der videokamera? Vil den her lille kønne pige virkelig gerne sidde og se sig selv ride og stønne og skrige? Hvad skulle det være, skat? Vi siger det slik og sex og gerne hver nat. Og du kan få den, for den er let. Come on. Hvad skulle det være, skat? Jo, det slik og sex og gerne hver nat. Du kan få den, for den er let. Jeg løfter mit øjenlåg. Hvad får jeg øje på? To tøser i min seng uden tøj på. Hallo jo. Jeg kører en rock-o-stil. En rock-o-stil. Jeg vidste ikke, at din krop kunne være så mobil. Og jeg vil vade på, veninden har røget. Kigger på mig, det er det, jeg skal give dig. Skal jeg glemme i øjet? Baby, hvis der lige en ting, jeg må foreslå. Flash dem til, hvis der burde komme i Guinness rekordbog. Lad os skyde hårdt på. På sengen til jer. Hop op og ned, mens du stønder. Stop og bliv ved. Stop og bliv ved. Så er det på tide. Du tjekker for, hvad der får mig forneden. Hjem og hjem og kommer til tiden. Så hvad skulle det være, skat? Vi siger, du slik og sex, så gerne hver nat. Tænder de krop, vi sender mænd og kvinder ind og ender vennerne klør. Sammen hver anden musiker. Ved du, hvis du kigger, går et byt for at gøre den usikker. Utikker og mere ind og mere slik til min godte pose. Den er allerede fyldt til randen med flotte hos. Har en sød tat, yeah. Så på den front og bliver jeg til de døde vand. Behøver ikke at møde land. Min lille lækker visken dukker op. Smider sit sukker top, så snart jeg lukker op for min sukker stop. Du ved da godt, jeg er nede med de søde snoller. Ved jeg nede med nære kys på fløde boller. Uenpå bliver ikke skræmt af pis. Går for at fange den lige så til stand. Eller kris. Så hun min KitKat. Girl, have a break. Tag dog en pound. Så vidt du kan komme hjem til dig og lave noget snavs. Du kan ikke. Hvad skulle det være, skat? Vi siger det slik og sex og gerne hver nat. Du kan få den, for den er let. Hvad skulle det være, skat? Vi siger slik og sex og gerne hver nat. Du kan få den, for den er let. Vi ser de lækre piger, de tekster giver ekstra lir, når jeg hænger til de fester der. Slikker og sødsager fra mit nødlær. Sætter på mit skød og bær. Smager på de fløde kager. Alt imens jeg sidder og skåler med vennerne. Så meget honningtaler, det giver huller i tænderne. Mundfugt, som vi måler i hænderne. Ryger blad. For der er ingen smag steder i brede gade. Og jeg har taget det bad, så nu jeg klar. Suger bare på de erogene zoner. Han har brugt den bare til at tænde mig op. Vis, hvor vildt man kan vide den menneske krop. Lad os gå verdens længste fuck og gå for Guinness. Plads nok til vi burde slå. Hvem er baby, du bør have pigt hver nat. De andre får på lørdag slik, kan I digte det? Hvad skulle det være, skat? Vi siger det slik og sex og gerne hver nat. Og du kan få den, for den er let. Op med de hænder og musik. Vi siger, hvad skulle det være, skat? Jeg gjorde det slik og sex og gerne hver nat. Du kan få den, for den er let. Now.
skal. Yo, giv den op for DJ Turk med Zodia en gang til. Yo. Hvad sker der nu, Jeppe og Jeppe? Hvad sker der med det her? Skal lige have en tår vand der først. Skal du også det? Ja, yeah, tak. Jo, nu kommer det nummer, der hedder... Fucking Rigesvin. Rigesvin. Oh shit. Jeg ruller rundt i de rigeskvarterer. I en slæde, der er det modsatte af rimeligt lir. Pæt whack. Laid back i mit sæde. Kør forbi en 3-4 tanter. Der flasher bling bling diamanter. Og sådan et par gamle børn på hver god og forsørg. Og så kan der aldrig været bedrøvet, fordi de har fået det hoved og røv. Det er ikke fordi jeg græder snot, jeg ved det godt, jeg tør min tud af. Hvorfor skal jeg bruge et halvt liv på at finde noget at finde ud af? Hey jo, hvad fanden er det der sker? Jeg sidder i bilen og skriger. Jo, jeg tror lige jeg parkerer ind til den side i de fine vilde kvarter. Her hvor ingenting er billigt, men hvor folk alligevel smiler lidt mere. God damn, det er så fint og så flot. Står og tjekker et hus, der mest ligner et slot. Wow. Største have til det svedigste hjem. Tre terrasser, swimming pool og et vindue på klem. Så giv mig de penge, giv mig papir. Giv mig de grøn, giv mig de spir. Jeg fuld af idéer, så håb mig op med guld og sabir. Man siger, penge ikke er alt. Kun få kan forstå det. Man bliver ikke lykkelig af det, men det hjælper fandme på det. Kom nu, fucking rigsvin. Helt bundet. Når jeg har penge, så er de brugt på sekundet. Fucking rigsvin. Helt banden. De spænder guld, mens jeg lever på kanten. Jeg står og kigger mig omkring i en anden mands hjem. Halsbænd på, hvad der kan gemme sig i hans ting. Tjekker lige for ryggen, leder efter lykken. Og går på jagt i det svedigste køkken. Jo, jo, når køleren føler mig som en fattig nar. Proppet med kolde øl og champagne og kaviar. Tager alt, hvad de har, og hælder i sækken. Drømmer om den, da jeg selv hæver tjekken. Hvor mange plader skal der sættes på væggen? For jeg bliver tilfreds, jeg er aldrig tilpas. Jeg tager det stress, jeg mangler det cash. Hvorfor kan man ikke blive rig på snakketøjet? Fru Madsen skår kassen, hver gang hun køber et skrabbelod. Jo, hvad var det? Jeg vågner op for min nidder. Opdager, at jeg stadig bare sidder og æder. Hører en bulgerne braven og tænker, hey, det er bare torden. Da jeg ser den svedigste slæde parkere i carporten. Så giv mig de penge, giv mig papir. Giv mig de grøn, giv mig de spire. Jeg er fuld af idéer, så hug mig op med guld og safir. Man siger, penge ikke er alt. Kun få kan forstå det. Man bliver ikke lykkelig af det. Men det hjælper fandme på det. Kom nu, fucking rigsvin. Helt bundet. Når jeg har penge, så er det brugt på sekundet. Hele banden, de spænder guld, mens jeg lever på kant. Nu bliver der flået i døren. Det her, det sgu ikke noget for børn. Jeg fuck, nu bliver jeg bustet, for jeg fik slået til søren. Men jo, jeg nægter at komme tomhændet hjem. Så jeg griber fat i den første ting, der falder mig ind. En flaske gin, normalt jeg snyder med mit bytte. Da jeg ser en grim skaldet mand entrere sin hytte. Med briller, typen man driller og kalder for tykke. Der scorer kassen nu, for han har hærdet sin psyke. Han ligger helt stille og håber på, han ikke kan se mig. Det er svært at finde en løsning på mine problemer. Jeg kan se, han smækker sit ben op og tager en chill og tænder sin flimmer. Imens jeg knipser med mine fingre, ønsker jeg forsvinder. Men jeg må være helt ud af skide eller bare flabet. Da jeg rejser mig pludselig og sætter kursen imod barskabet. Han får et chok, sætter sig op. Hvem fanden er du? Hvordan er du? Og hvordan fanden kan du, og hvad vil du? Ayo, chill homie, jeg ved din pengepung er fuld af penge. Så tag det roligt mand, jeg smutter ind længe. Jo, hvis jeg byder på en juice og gin, så håber jeg vi cool igen. Og du har glemt, at jeg har hængt lidt ud, for det er forbudt at hænge. Jeg snakker videre, som om intet er hent. Bakker mod døren, skjuler at jeg har det mindre bekvemt. Har nu stået og snakket lort en hel time. Utroligt hvad man gør for at prøve at være det rigsvin. Så giv mig de penge, giv mig papir. Giv mig de grøn, giv mig de spir. Jeg er fuld af idéer, så hug mig op med guld og safir. Man siger penge ikke er alt. Kun få kan forstå det. Man bliver ikke lykkelig af det. Men det hjælper fandme på det. Kom nu, fucking rigsvin. Helt bundet. Når jeg har penge, så er det brugt på sekundet. Fucking rigsvin. Helt banden. De spænder guld, mens jeg lever på kanten. Kom så, fucking rigsvin. Helt bundet. Når jeg har penge, så er de brugt på sekundet. Fucking rigsvin. Helt banden. De spænder guld, mens
mens jeg lever på kanten. Yeah, yeah, yeah. Lad mig lige høre en gang alle sammen. Ja. Lad mig høre, jeg siger fucking rigsvin. Jeg siger fucking rigsvin. Jeg siger fucking rigsvin. Jeg siger fucking rigsvin. Yeah. Tak skal I have. Det er lækkert. Drengene bliver lige hængende lidt. Jeg skal lige droppe ind og sige, at i morgen i København, der får de tryllefrækker af den Rune Klan på besøg. Han kommer og giver noget gas. Har du lyst til at høre mere Tufo og Jepper, så skal du tjekke vores hjemmeside der.dk/boogie for hele den her uge. Der ligger deres plade, og I kan lytte lidt til det og finde ud af, om det lige er jer. Drenge, er I klar på et nummer mere for Boogie? Er I klar på et nummer? Er I klar på et nummer derude, eller hvad? Yes. Okay. Så tager vi det sidste. Så skal I også gå mok. Yo, yo, yo. Op med de hænder over os. Aha, aha, og kom, aha, og kom, aha, og kom. What? Jo, du kender det. Daglige cyklus. Jeg sidder i bybus, vogn over belagt som sygehus. Og hvorfor fylder på den det dårlige? Tiden maser sig forbi mig, giver den skulder, jeg så skylder siden. Damn! Kæverne kører nævne, søger slagsmål. Typen, der er tæver chauffører. Damn! Stresser, ja, yeah, fræser og snær. Præcis og rowdy, som sådan en spasser kan være. Wow! Du vil så gerne hisse mig op. Få mig til at råbe og skrige. Jeg mis mit stop. Giv mig en knytter, men vi der er rytter. Ved godt, hvornår man spytter op, hvornår man lytter. Eller retter overhører den syge snak. Og hey, du kan knap dreje hovedet for en tyre nak. Makker, hvordan kan du nu føle dig som en sikker vinder? Når du bygger din krop op og stopper, mens dit pæk forsvinder. Så til alle jer, hvis næb det hænger. Hvis skridt er så tunge, I ikke kan slæbe dem længere. Hvis liv er så kedeligt, det opleves sort-hvid. Vil du virkelig tage fra, uden du gjorde en skid? Lykken findes, det gælder om at grave. Lev livet i 32 tommer farve. Tøm butikken, yeah. Før den lukker smad. Ingen jeg får lov at pisse. Tænk af for mig til at gå i stå. Så gør hvad du vil og bring det på. Styr på mit jo, det kører for mig. Så når du kun kan bitch, hvorfor så høre på dig? Uden tid, vi går på ørerne i. Så kan I snakke alt det lort, som ingen hører jer se. Med næbet sammen med vennerne. Op i baren og venter på tjenerne. Vifter med hænderne. Uden en eneste reaktion fra nogen bag baren. Og gjør det dagen varm. Så jeg beslutter, jeg smutter. Under lyden mutter. Under dyre gutter. Jeg har stået glod her i 20 minutter. Da en stakkel vakner frem. Herrelarm hæver sin arm. Bestiller en drikker og får den med det samme. What? Fucking tavlig. Men tror du, jeg gider rende rundt og være pissed off og rowdy? Hell no. Jeg skrider og leder i stedet efter et sted at sove. Og får det bedre og bedre, jo. Inden kommer på. Inden får mig til at gå. Og snakken i krogene gør mig kun klog mit låg. Wow. Så kan I tude løs, som I er så travlt med. Mens jeg smiler til at chille af mit gravsted. Så til alle jer, hvis snæb det hænger. Hvis skridt er så tunge, I ikke kan slæbe dem længere. Hvis liv er så kedeligt, det opleves sort-hvid. Vil du virkelig gå herfra, uden du gjorde en skid? Lykken findes, det gælder om at grave. Lev livet i 32 tommer farve. Tøm butikken, før den lukker spad. Ingen jer får lov at pisse på min sukkermad. For hver bum, jeg rammer på vejen. Stopper jeg op og spørger, skræmmer det mig? Tænk kan få mig til at gå i stå. Så gør hvad du vil og bring det på. Styr på mit jo, det kører for mig. Så når du kun er bitch, hvorfor så høre på dig? Og uden tvivl, vi lukker ørerne i. Så kan I snakke alt det lort, som ingen hører jer se. Oh shit, damn. What? Jo, du kender det. Stram case på skattekontoret. En ex-kæreste, der bare ikke kan tage, du har scoret. Der er manden, der beder dig skride hjem og skifte dit tøj. En nabo, der klager over, at du spiller vores musik for højt. Buschaufføren, der smækker døren i hovedet på dig. Og ham den fede bride, der står og gluder på dig. Og alle de andre, der render rundt og flæber. I kan ikke gøre det søde liv surt for ufujabber. For hver bum, jeg rammer på vejen. Stopper jeg op og spørger, skræmmer det mig? Hell no. Ingen smart chick kan få mig til at gå i stå. Så gør hvad du vil og bring det på. Hvad siger I til dig? Tusind tak for nu!